Det gik sgu. Hej og velkommen til MTB.dk. I den her video vil jeg gerne snakke lidt om et social ride, jeg har stablet på benene, som blev afholdt den 12. oktober i Slettestrand. Vi skal kigge lidt på, hvad det er, vi skal på den pågældende dag. Planen er, at vi mødes ved Café Couleur i Slettestrand. Turen starter kl. 10, så hvis du har plan om at deltage i det her social ride, så kom gerne lidt før, så vi er klar til at køre kl. 10. Jeg har planlagt en tur, der varer cirka 2,5-3 timer, alt efter hvor mange der deltager og hvordan det lige går. Men det er sådan planen, 2,5-3 timer. Jeg vil gerne understrege, at det her det er ikke et løb. Det her det er en social cykeltur, hvor vi hygger os og får alle med rundt på hele sporet. Så hvis du er til den slags cykling, så håber jeg, at du vil med på tur. Vi starter ud med at køre ud til verdens ende. Der kan vi køre nogle brede stier og nogle grusveje og noget, og lige få lidt varme i benene og hyggesnak og lære hinanden lidt at kende. Og så kører vi derud og tager det obligatoriske selfie-billede og nyder udsigten og kører et par runder på nedkørslen derude. Derefter er det planen at køre tilbage til bøgenedkørslen, som nu hedder knæhøjnedkørslen, men det er en super fed nedkørsel, en blå nedkørsel, som alle kan køre, og man kan alle sammen have det rigtig sjovt på den. Og der er også mulighed for at prøve den mere end én gang, så vi ligesom får lidt sjov ud af det. Efter knæhøjnedkørslen, så ruller vi over til Mariestrop, et af de, måske det nok, mest berømte stykke spor, der er i Slettestrand. Det er en rød nedkørsel, så det er nok en god idé, hvis du er komfortabel med røde nedkørsler, hvis du vil køre den her nedkørsel. Det er ikke nødvendigt at køre den, og det er fint, hvis man bare gerne vil stå og hygge og kigge på, når vi kører Maries. Ved Maries Drop er der også mulighed for at lappe eller køre session og køre rundt og prøve sporet flere gange. Der er så en rigtig dejlig rød opkørsel også, som er ret udfordrende, som man kan lege lidt med, hvis man kan lide de der tekniske opkørsler, hvor det er lidt snævert og nogle glat sten osv. Så hvis man er til det røde op og ned, så er Maries Drop lige noget for dig. Ja. Det gik sgu. Planen er efter Maries Drop at køre over til et sektion af sporet, der hedder Bjørnebakken. Det er også et blåt spor. Der er en fin lille opkørsel, som er til at tulle op af. Og så er der faktisk en rigtig fin nedkørsel nedad der med lidt skarp sving og nogle sten og noget. Den er stadigvæk blå, så alle skulle gerne kunne være med der. Og igen, så kan man lappe den her, altså køre tilbage og køre op og køre ned igen, så vi kan få den lidt ind under huden og hygge os med det. Til sidst så ruller vi over til noget, der hedder Sanden nedkørslen. Det er en af de forholdsvis nye nedkørsler. Den har jeg godt nok et år eller to på banen. Men det er en længere nedkørsel til sidst på sporet. Det er også en blå nedkørsel, men der er rigtig god mulighed for
at have det sjovt på den også. Det er en længere nedkørsel, hvor man får mulighed for at pumpe lidt, og der er nogle switchbacks, og der er en bro, man lige skal køre forsigtigt henover. Til sidst så kører vi tilbage til Café Couleur. Hvis man har lyst, så kan man blive og hænge ud og få en kop kaffe og måske få lidt at spise. Hvis du har planer om at deltage i det her social ride, så vil jeg sætte stor pris på, hvis du vil gå ind og melde dig til ind på den begivenhed, jeg har oprettet på Facebook. Der vil selvfølgelig være et link her nedenunder videoen til den begivenhed. Har du nogle spørgsmål til det her social ride, så er du meget velkommen til at skrive i kommentarerne til den her video. Eller skrive ind på begivenheden ind på Facebook. Eller skrive en besked til mig ind på Facebook. Så jeg håber, I vil med på social ride i Slettestrand. Måske vi ses på sporet. Peace.